Og så er det gaming ammunition, det er mig Steffen, og i denne video skal vi simpelthen fortsætte med vores Fulham-karriere. Jeg var lige ved at sige Ajax-karriere, men nej, Fulham-karriere i FIFA 15. Sidste kamp vandt vi 1-0 over... Jeg kan ikke engang huske, hvem det var. Hvad var det? Hvis jeg nu lige tænker mig om. Eller kigger på kalenderen. Det var dem her, det var Blackpool. For satan. Vi vandt 1-0 over Blackpool. Og vi fik en uafgjort 0-0 mod Wolves. Og næste kamp, det er simpelthen mod Birmingham. Så slutter vi så transfervinduet på den note. Så vi fortsætter og håber på, at vores kamp mod Birmingham, det bliver en succes. Og vi prøver med den samme opstilling, som gav os en 1-0 sejr i sidste kamp. Nemlig en, det kan vi lige kigge på, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det var med to angribere bag hinanden. Fragt. Men sandt er det også. Uha. Vi har en pokalkamp lige bagefter faktisk. Lad os lige kigge. Det var ikke den her. Den skifter hele tiden hen tilbage på den. Jeg forstår det ikke lige helt. Det var den her. Den hedder en 4-2-3-1. Hvor der vi altså har Rodallega og McCormack. Og så mener jeg, at vi skiftede McCormack ud. Og Udja tog vi ind. Men vi prøver i hvert fald den her opstilling igen. Fordi den gav os jo en 1-0 sejr. Som er bedre end ingenting. Det er bedre at vinde. Selvom det kun er 1-0. Så vi siger hjemmedragter mod ude. Og hvis vi lige kigger på hold og taktik. Jeg tror jo sådan set, det ser meget fint ud. Ellers, vi har Chihi, han har stadig plaster på. Ham skal vi eddermame eller snart bruge. Chihi, Adil Chihi. Men vi har ham ude, indtil videre. Skal vi lige se, hvad ellers. Ej, jeg tror, vi prøver sådan her. Fortsæt. Og play the fucking game. Så er vi her. Og klar til første halvleg. Fulham mod Birmingham. Vi spiller igen på hjemmebane. Ser det ud til. Lad os bare hurtigst muligt komme i gang. Sætter i gang her. Og krydser fingre, som altid. Så. Åh, fuck, hvor er det godt det her. Kom så. Nej, så skyder jeg over mål. Okay, mulighed til Rodallega. Fedt nok. Åh, kom så. Ej. Så snubler jeg lige bolden en lille smule. Det var Roberts, der fik et halvt skud der. Så. Ruiz. Den kan du lige spille ind til Rodallega. Åh, der er sgu da frispark der. Der er frispark. Ja. Og gul kort til D. Davis. Hold kæft mig, vi kører helt vildt med klatten lige nu. Hvis man kan sige det på den måde. Jeg har bare ingen mål. Okay, jeg ved, hvad jeg skal gøre her. Hvad er det? Det er McCormack, der tager frisparket. Skal lige se, hvad jeg gør her. Mesteren Steffen. Er klar? Ej, det var så ikke så godt. Det var så heller ikke så godt. Det var der ingen, der så. Det er frispark der. Nej. Åh, godt, der var offside. Nu skal vi lige se igen. Ja, der var offside. Åh, det var ikke meget. Så er der frispark igen. Det er kraftedeme for dårligt. Der er rødt kort til Davis. Yes, man, var det godt. Yes, man, rødt kort til Davis. Det er utroligt, han skal lave lige frispark der. Nå, men det er det første røde kort, vores modstandere får. Så gør vi lige sådan her. Ah, den er måske ikke god, den der. Jo. Nej. Vi har det stadigvæk. Kom så, Rodallega. Ej, nej. Ingen kontra. Ingen kontra. Tak. Fuck så af. Ja. Rodallega. Nej! Kom så, vi skal have kraftedeme med at have det mål inden pausen. Det kører for os. Vi skal vinde det her. Please. Ej, for kort.
Ej. Jeg tror ikke, vi når mere. Desværre. Desværre. Eller gør vi? Ej, det var for kort, den der. Lort. Får vi lige chancen her igen. Fuck, Rodallega, han er god, han er. Okay, vi kører den lige op der. Kom så. Nej, for lang. Savner os, vi går. Jeg tror, det her, det er sidste blæs. Eller blæs i fløjten, der kommer nu. Det er det også. Det var første halvleg, 0-0. Hold kæft, mand. Vi er gode i første halvleg. Så er vi klar med anden halvleg. Jeg kunne se, at vi havde bolden 60% af tiden i første halvleg. Og jeg håber, vi kan gentage succesen i den her halvleg med bare med nogle mål. Oj! For helvede, de lorte mål, mand. Hvorfor skal de tage de bolde? Hvorfor kan de ikke bare lade dem gå ind? Nå, der er hjørnspark. Og lad os så se. Vi tager den korte version, som vi har gjort før. Kom så. Ah. Ikke helt med til. Kom så, kom så. Ej. Okay, vi har taget et langt skud herfra. Ej. Åh, igen nu. Og det er Rodallega, der laver det hele. Han går lige igennem alle sammen. Ja, Jørgen Sprak. Prøver den... Ej, vi prøver ikke den korte version. Eller hvad? Kommer vi til at gøre det alligevel? Åh! Fuck, man, vi har mange chancer. Prøv igen. Nej! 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 Hvordan kan det lade sig gøre ikke at score? Der er gået 70 minutter, og vi tager indskiftninger. Og lad os lige se, om vi ikke skal have Uja ind. Det tror jeg lidt, vi skal. Så vi tager McCormack ud, som vi også gjorde før. Eller i sidste kamp. Og Uja ind. Og så tager vi... Stafelidis ind. Eller hvad? Nej, det gør vi ikke. Tager Roberts ud. Og... Williams tager vi ind. Yep. Godt, jeg tror bare, det er sådan, vi gør. Så vi siger fortsæt. Og så tager vi vores indskiftninger nu. Simpelthen så godt. Velkommen nu, John. Så kan vi lige fundet en ordentlig løsning. Ja! Der er mål fra R. Williams. Robbie Williams har vi lige har skiftet ind. Jeg ved ikke, om han hedder Robbie. Men han scorede! Sådan! Det var det, vi manglede. Efter 100 millioner forsøg, får vi endelig 1-0 målet. Åh nej. Ud med den. Yep. Sådan, og så tilbage. Ja. Derop. Godt. Godt. Kom så. Ej. Den når de at få væk. Piss og lort, mand. Der er indkast. Vi gør sådan her. Gør vi sådan her. Kom så. Nej. Det var tiden, der gik. Vi endte faktisk lige med en chance. Det er lige meget rødt kort til dem. Rødt kort til Birmingham. Og 1-0 til Fulham. Jamen, det var en god kamp. Det var det. Lad os lige se, hvem der har fået nogle spillere ud, og hvem der har fået nogle spillere ind. Fadili, Vanilla... Eller hvad stod der? Woodrow... Okay. Der er mange klubber, der har fået spillere ind, og ingen spillere ud. Der er én spiller, der er kommet ud der. Og én spiller ud, ingen ind. Ja, okay. Charlton. For satan. Tutu? Kan jeg vide, om det er ham fra FCK? Ham der, Tutu? Nå. Ja, jeg går lige igennem det her. Og så næste kamp, det var jo en pokalkamp. Okay. Den næste kamp... er om en dag. En pokalkamp mod Swindon. Det var det, vi fik en meddelelse om. Og Swindon, de spiller ikke i den her liga. De spiller i en liga længere ned, mener jeg.
eller ja, jeg tror det er en længere, eller en liga længere ned, som man siger. Lad os lige kigge på kontoret, der er en hel masse meddelelser. Skadet til træning! Ah, Hutchinson! 3 uger, oh my god! Landsholdstjeneste, championship, spiller tilbage fra skade. Nå ja, det var det, man tjekkede. Ham håber jeg, vi kan bruge nu. I den kommende kamp, Ryan hedder han, han hedder ikke Robbie. Ryan Williams, han vil gerne spille i den kommende kamp. Skal han have lov til? Okay, hvad er han? Han er CB. Han vil også gerne spille i næste kamp. Så det var Ryan Williams og Cameron Burgess. Williams og Burgess. Det kigger vi lige på. Spil kamp. Og det er holdt. Det er fordi Hutchinson, den er skadet. Hutchinson, han er kommet op i TOT. Han var 69, mener jeg. Hutchinson tager vi ud, og så tager vi ham der, Burgess. Sådan er han henne. Burgess. Var det ikke det, han hed? Der er han. 61, det er fint nok. Og vi har Chihi. Yes. Så godt. Han er også OM. Ham Chihi. Chihi tager vi ind i udskiftninger. Fordi vi skal nemlig bruge ham her, Robbie Williams. Ryan Williams. Han skal ind i stedet for Robert. Hvad mere? Tager Rodallega ud. Tager vi Uche ind. Lad os prøve at gøre sådan her. Vi lader Rodallega blive inden for en sikkerheds skyld. Stafelidis tager vi også ind. Han er VB. Ham tager vi i stedet for ham her, Amabrebreta. Der er sindssygt langsom. Okay, skal vi se. VDM, skal vi have en anden? En end Albeck. Ej, jeg tror det er fint det her. Ja. Fortsæt. Fortsæt. Spil kamp. Capital One Cup. Ude. Lad os så se. Så hvide trøjer, eller hjemmetrøjer. Mod hjemme. Hjemme mod hjemme. Det var det, jeg lige havde lavet om, var det ikke? Jo. Spil kamp. Fint nok. Vi prøver den her opstilling igen. 4-2-3-1. Bred. Jeg glemte jo egentlig at sige, play the fucking game, så here we go. Play the fucking game. Og vi går i gang her med første halvleg af det her lort, som vi skal vinde. Nej, don't do that. Jeg må sige, indtil videre, så er det faktisk Swindon, der har haft bolden mest. Ked af at sige det. Nej! Fuck Swindon. Sådan noget der, det må bare ikke ske, mand. Det er fordi, vi ikke har Hutchinson. Kom igen, drenge. Så, er vi klar? Nej, det var vi ikke. Det var da utroligt, så går der ud i den bold for helvede. Kom så. Angreb. Der skal noget fart på. Yep. Så skal du løbe med. Yep. Ah, det var sejt. For helvede, mand. Det gik også lidt for langsomt, de ville gerne indrømme. Det var slut på første halvleg. Og det er altså Swindon, der fører. Fuck noget lort. Så er vi klar med anden halvleg. Hvor vi håber, at vi kan forvente det her skidt. Det ellers fantastiske hovedstødsmål, som Swindon de fik. Nu startede lige med at smide bolden væk. Okay, kom så. Så løb der med. Okay, vi har den stadigvæk. Det har vi så ikke. Jo, vi har. Det går for langsomt det her. Det går alt for langsomt. Ned. Sådan. Ned, ja. Ingen gang i John Spark.
fucking godt klaret af Swindon. Skal vi tage et langt skud? Det gør vi. Nu har vi et hjørnspark. Sådan. Kom så. Nej. Vi tager udskiftninger nu efter 66 minutter. Vi skal have McCormack ud. McCormack, han har gjort det brilliant. Han har arbejdet for sagerne. Så vi skal have McCormack ud, ja. Og så tager vi Dembélé ind. Så tager vi Chihi ind. Så får han kraftedt med sin debut. Hvis man kan sige det sådan. Albeck tager vi også ud. I stedet for Hindman. Sådan. Så Hindman, Chihi og Dembélé ind. Nej, okay. Hjørnespark. Den aflevering, den lå lidt bag ham. Men vi fik der noget ud af det. Det er Chihi, der tager hjørnesparket. Det var ikke godt nok. Skal de ikke have en kontra? Nej. Stafylidis! Control yourself, Stafylidis! Yeah! Okay, shit. Vi redder den. Men ned og næppe. Okay. Kom så. Løv. Ruiz. Det lå ud i ingenting. Yes, man! Dembélé. Jeg havde ellers lige regnet med, at der var straffe. Prøv at se, han bliver væltet. Dembélé. Tusind tak, Dembélé. 1-1. Sådan, frispark. Okay. Det her frispark, det bliver en af de vigtige frispark i den her kamp. Den bliver så vigtig, at det her frispark, det ser sådan her ud. Jeg fik det måske bakset lidt for højt op, end det var. Okay, indlæg. Nej. Det var den originale tid. Får vi ekstra tid på det her lort? Eller hvad? Eller var det bare det? Skal lige se. Okay, resultaterne var sådan her. Så hvis I har lyst til at læse det, så må I lige trykke på pause. Vi skal i hvert fald fortsætte. Og så fortsæt kampen, okay. Kom så, drenge. Som jeg har sagt en million gange før. We can do this. Der er sgu da straffe. Sgu da straffe, man. Ej, vi skulle have straffet to gange nu. Sådan. Kom så. Læg den derovre. Ja, og så ind. Hovedstød. Nej, der er hjørnspark, er der ikke? Jo, der er. Okay, vi prøver med en kort variant. Kom så. Nej. Skyld. Nej! Hvordan kan det være, at han kan dreje den udenom? Nå, okay, du blev rettet af. Nu står han lidt længere væk. Så vi prøver her. Vi har den stadigvæk. Nej! Så hætter han ved siden af. Okay, vi har den stadigvæk. Hvad? Det var første halvleg på den forlængede. Fuck. Jeg tror lige, der var straffespark. Okay, vi går i gang med anden halvleg af den forlængede. Lige her. Kom så, drenge. Klap jer selv på skulderen. We can do this. We can do this. Vi skal ikke til ud i straffespark. Jeg hedder straffespark. Der er hjørnespark igen. Nej, hvor var det tæt på. Det er det, jeg siger med de lorte målmænd. Hvorfor skal de tage alt? Okay. Der. Kom så. Stafylidis. Har den. Rolig. Træk vejret.
Træk vejret. Ja, ned, ned. Nej, yeah! Det var ikke meningen. Fuck og lort. Den billet løber lige med hele vejen ned. Der var ingenting der. Ej, vi skal ud i straffespark. Pis. Pis, pis, pis. Nå, lad os så se. Der er jo ikke noget, vi kan gøre ved det. Parker, Ruiz, Uja, Chihi. Ja, det ser fint ud. Vi starter med Parker. Eller vi starter med at være målmand. Nej! Kom så, Parker. Nej! Det kan ikke være rigtigt, det her. Nej. Nej, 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 nej. Finally. Kom så, Kirali. Ja! Ja, der er mål. Godt. Du skal bare tage den her, Kirali. Kirali! Pick. Okay, så har vi Jihi. Den kunne han ellers godt have taget. Han skulle bare række armen ud. Det er lige meget. Det gjorde han ikke. Ja, Kirali! Yes, Kirali! Okay, det er Hugland. Det er højre bakken, der tager. Jo! Vi gjorde det! Gaming Ammunition! DK! Vi vandt vores anden pokalkamp på straffespark. Ej, man, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Det bliver eddermame hårdt, det her. Det bliver eddermame hårdt, det her. Anden pokalkamp vundet på straffespark. Huha. Kampens spillere blev Adil, Chihi og Ras Magomak. Sådan her så de endelige stillinger ud. Eller de endelige stillinger, de endelige scorer. Så sådan her ud. Aston Villa vandt 5-1 over Bolton. Wow. Manchester City vandt 3-0 over Scunthorpe United. Okay. Jamen, hvis vi lige kigger på kontoret her. Så ser vi, hvad der sker. Tak for chancen, chef. Det var så lidt. Burgess. Den sidste kamp. Tak fordi du gav mig spilletid. Det var så let. Men jeg blev nødt til at sige, kampens helt for mit vedkommende, det var Kedali, altså målmanden. Huha. En bedre 38-39-årig målmand har jeg sjældent set. Men tak for I så med. Det var hyggeligt. Og vi ses i næste video. Hej hej.